Simon han laver alt vores dummy, han laver website, han laver okay, drenge, altså så er nogle af vores parkdrenge, de er stået op. Jeg ved ikke rigtig, hvad de laver det op på rækværket, men vi kigger op i hjørnet, Oliver og Victor. Parkdrengene stået op den måde, de gerne vil gøre deres entré. Ligesom for at sætte lidt gang i Sønderborg her lørdag aften, der har stået til scenen en gang. Om de 1, 2, 3, eller hvad? Skal vi tage til 3? Er det jeres entré? Første gang på Jæle, Victor og Oliver. De stempler ind på skylderjæle her. Det er en lille voldsom entré, men lad os så sige lørdag aften. Første drenge, hvad siger I? Skal vi have en cheer up? Kan I komme ind på skylderjæle med den her entré? De har været stillet sig op. Det er godt sådan. Oliver Holm, der skal på landsholdets bilbasse. Victor Solmunde, OL og Nick. Let's go! Danmarksmester Victor Solmunde, Danmarksmester Oliver Holm, stempler ind med at hoppe ned på balkonen. Og det var noget af en entré. Oliver Holm er regerende dansk parkmester med en sorte kat. Og Victor Solmunde, Danmarksmester, tyskmester, svensk hovedmester, olympisk atlet. Og oh my god, der er mange titler for ham, Victor Solmunde. Men hun så ude. Men jeg ved, i Sønderborg er der også 2 Victor og Oliver. Så det er nice. Drenge er i gang. Vi skal ikke have 2 minutter, så skulle vi lige på velkommen fra Jæle. Derefter så skulle vi alle velkommen fra Jæle, og så laver vi lidt spas. Og er det på slap lige nu? Rækker lige hånden op og siger det? Ja tak. Ja tak. Så begynder det at blive lidt alvorligt. Tredjegang Danmarksmester Jonas Skåler, sort t-shirt, fysioterapeut af helt vild musikmusik, bukser, sort t-shirt og en kickflip af fodring og en blond. Togang Danmarksmester Jonas Skåler og Herning den stiller femgang Danmarksmester Mads Christensen på t-shirt. Meget nomineret og kendt dansker Mads Christensen på t-shirt. Mads han er ustoppelig og håndplejer. Vundet Danmarksmesterskabet 5 gange. Det er faktisk tiderne derude. Drengene kommer til at se på væggene, kommer til at se. Ja, jeg skulle til at sige på skylden, det skal der være på væggene, vi bruger platformen, du kommer til at få det rigtig meget plads. Ser noget vildt, så siger I bare ja tak. Filmer I, eller tager I billeder, så tager det selvfølgelig skateboardlandshold, snedlag skateboardlandshold, så poster I på story med jeres navn. Så poster hinanden. Så prøv lige at finde Victor og Oliver. Victor og Oliver. Victor og Oliver. Der er dobbelt, så der er happy hour her i Sønderborg. Prøv at se Victor og Oliver måske 10 gange der. Så er der 5 minutter. Så ja tak. Nu er det pludselig på Mads Christensen der. Igen, gerne op. Spørg gerne, hvad får du lave? De vælger selv, hvornår de vil lave det, og sværhedsgraden der. Mads Christensen, tag ikke fejl af, hvor let det ser ud, men hvor svært det er. Mads Christensen, jeg synes godt nok, du er lidt on fire her. Teknisk leder. Ja tak, teknisk leder. Jeg skal jo også sige, at landsholdet i dag glæder sig ekstremt meget til at komme til Sønderborg, fordi faciliteterne her er rigtig gode. Stækkerne, det er også nogle gange sæde, nogle gange går det ind.
det er det game. Men en del af skateboardkulturen, det er jo også, at der er en del selvøkonomi, som vi synes også er ret sjovt. Tider er godt i gang, og det gælder om at finde sine yndlings eller drømme at gå i skole og bare skate hele dagen. Skal jeg spise sundere? Alle de her spørgsmål, vi nu må have, de er færdige drenge. Det er færdig meget at spørge mig. Så skal jeg se, om jeg kan løse den opgave, I nu stiller mig. Det er jer. Og være sammen med jer. Så vil jeg også godt se, nu står jeg ved siden af chefen af Sønderborg Skatepark her, Mette. Og Mette, hun er jeg vil gerne sige tusind tak, fordi du må komme med. Det er så dejligt. Nu er det anden tredje gang vi er her, og vi kommer gerne igen. Og jeg håber selvfølgelig, I er medlem af Sønderborg Skatepark, en støtter skateparken, og kommer og bruger rengører for toiletterne. Så køb en sodavand, giv Mette en high five, og hjælp med at far gør rent udenfor. Det kan være små ting, som også hjælper. Ja, Mads! Noget Mette vil sætte pris på, noget jeg vil sætte pris på. Noget skaten vil sætte pris på. Noget I også selv vil sætte pris på. Vi har en lækker rene faciliteter. Ja, tak. Ja, tak, Thomas. Nogle af de ting her, skaterne laver, de ser så lette ud. Og det er irriterende, bare for at sige det som det er. Jeg synes, du står og sviner her, og det er der står med tiden. Victor, jeg står og snakker om rengøring, og så smider du cola. Så, hvad laver du? Du står og smider cola, altså... Hvad er I tænker, gør du det? Ja, vi altså skatelandsholdet på vi står og smider cola på gulvet. Og Oliver Victor her har fået lidt for meget cola og sukker. Ja, tak Thomas. Så reposter vi af stories. En anden vigtig figur, jeg faktisk gerne vil introducere for jer, det er jo selvfølgelig Simon, som er vores so-mean manager, som render rundt på arealet med den hvide cap. Simon han styrer bøder som en drøm, filmer som en drøm. Så hvis det er, I skal være fantastisk. Oliver, prøv han kommer lidt til. Vi vil være ude skete på ugen her også i stedet frem, så vi bliver udenfor det. Sådan, redde for lige æren der. Ja tak, det. Jeg er helt inde i den boldvæg. Er der nogen, der ved, hvor mange bolds der er på den boldvæg på bagen? 97. 97. Det bliver sagt 57 bolds, eller 84. Jeg er ude i, det siger 66. Det er 66. En god kraft, og under hånden. Og Nina Maria, som skal med der, kan ud og sige, giver pigerne en high five. De er med i posten, skal med til Fredericia i morgen. I øvrigt skal jeg sige, at vi kører videre i morgen mod Fredericia. Nogen, der har lyst til at følge med posten. Ja, den tæller. I selvfølgelig være velkommen. Og i Fredericia, eller oppe. Nu siger man egentlig til oppe i Fredericia. Nu når man er fra... Nu når man er... Sønderjylland, så siger man op. Fordi så så nogen der var en lysrød hue. Ja, det er mix her, det er det, jeg har lavet her med noget rap og pop på den ene side. Tak. Til samlingen. Ja. Sådan det. Så har vi Oliver Holm, der kommer meget fart på det. Det ved jeg, han laver. Ja, det bliver det der, ja tak. Men altså, Oliver Holm, der er en grund til, at han er Danmarksmester. Husk at få et billede med Oliver. Husk at få et billede
Løde Dixon, Elias Christensen, Julie Ståler, Martin Asen, Det var fresh. Peter Bille med drengene, Jackson, jeg siger det bare. Smukt, du. Ja, tak, Mark. Ja, så. Yeah. Det får ikke lov. Oliver kommer egentlig også der. Han glemmer herovre. Glemt noget. Superkræb. Vi har Mads taget ud. Det er sjældent, det sker. Det skete der. Karin! Ja, Mads har lige ligget og forsøgt 5-6 gange. Hvilket aldrig sker. Ja, tak. Thank you.
give me attention til 3 gange Joachim i sort t-shirt, Sigger i stribe t-shirt, Humle i... Hvis der er flere lærere, det er med så kommer vi til at svare gerne. Lige før han knaldede talen i. Det var det, der skulle til. Så vinder en Humle. Karl, du tør ikke jo. Joachim skal være med igen. Vi skal lige se, om der er en, der skal udfordre om Humle. Er der nogen andre, der vil udfordre Humle? Ja, kommer der. Hvad er det, det hedder? Hvad er det, det hedder? Er det Sian? Sian, Joachim, Sigger og Humle. Alright? Let's go! Kan I reglerne? Beskidt, albuer, smooth, vær lidt dirty, men I skal ramme quarterpipes. Er vi klar? Yes, Sian, Joachim, Humle, Sigger, 3, 2, 1, go! Cruise med på! Så Sian ligger ud, Sigger han er godt løs. Sigger han ligger rigtig godt, han er beskidt der med en albuen. Sian er bagud, Joachim kommer ind der, Sian kommer ud, Sigger han ligger godt ud, Humle til. Du vil skifte det? Ja, hvad er det hedder? Ja, så på. Joachim er på. Sigger er på. Humle er på. Vi stiller lidt og spiller lidt musik, så det er nice. Kigge ind i døren, vender plader. Kom hjem. Ja, Joachim, det er det, vi godt kan. Vi tager en ting, så det viser. Men kom måske med os. Yeah. Hvis I skal have autografer, så skriver vi gerne autografer, mange af dem. Og nu har fået en autograf og lyt til et billede. Hils på Jonas Ståler. Ja, tak. Au. Det var så sindssygt, det der Mads Madsen. Det var perfekt. Fra road grind på det ud. Frontside kickflip. Frontside pull grind til perfektion. Drengene, Oliver Holmen skriver autograf op på platformen. Går op og hilse på dem. Jonas Ståler. Også på bordet her. Danmarksmester. Tag et billede. Husk at tagge os på / skateboardlandsholdet. TikTok, Instagram, Facebook. Hvis I har en forening eller andet, så tag os også gerne.
Hvis I vil bruge søndag mere til morgen, så er det nede. Du skal lige ned og skrive noget frem. Og så Nico. Nej, du står her omkring. Du må lige snakke med Benjamin Winter med den der lige i træning hos ham. Den her lidt. Jeg må også tilbage. Spiller du på kvarteret?